Jeg arbejder, når jeg arbejder. Det kan lige så godt være om formiddagen, som det kan være midt om natten. Ja. Men det er ikke noget med på stoffer og sådan noget, vel? Nej, det er sådan set ikke nødvendigt. Jobbet i sig selv er adrenalin-givende. Ja, men de siger også, at du har meget energi. Altså, det er et damptog, der altså kommer lige ind. Før det er damp. Damp eller ej, så er Henrik Rasmussen, der står i spidsen for Roskilde Festivalen, en leder, der er værd at lytte til. Jeg kunne mærke det, inden vi gik i gang. Der sad du simpelthen og... Ja, altså, der skal ske noget. Altså, se Dina og direktøren her på DK4. Et eller andet, der kommer om lidt. Du havde da en udsigt. Ja, det er da en mødelig.